Jeg hedder Thomas Meilang, jeg er født i 1990, og jeg spiller bak, for det meste højre bak. Jeg har spillet bak i 5-6 år, og kan egentlig godt lide at spille bak. Jeg spillede angriber i mine juniorår, og gik også godt, men jeg blev sat ned som bak på grund af min størrelse. Så ja. Jeg er oprindelig fra Rungsted, eller har altid boet i Hørsholm, og har spillet i Rungsted i alle mine 17-18 år, som jeg så ikke spiller. Jeg har spillet på diverse ungdomslandshold. Startet på unionsholdene på U15, 16 og 17. Så har jeg spillet på U18-landsholdet og U20-landsholdet, hvor jeg har været inde omkring holdet og spillet nogle træningsturneringer og nogle træningscamps. Min største oplevelse i ishockey må klart være sidste år, hvor vi vandt 1. division i Rungsted. Vi havde haft tre gode sæsoner i 1. division og bygget et rigtig godt hold op. Og det endte med, at vandt 1. division og kunne samle penge sammen til et elitehold i år, så det var fantastisk. Mine ambitioner med at spille i Rungsted, det må klart være at slå mig ind og spille fast på holdet. Få så meget spilletid som muligt, få mange kampe i benene og udvikle mig personligt. Blive en bedre spiller, blive en bedre holdspiller for holdet. Så jeg kan være med i mange år endnu i Rungsted og være med til at bygge et godt elitehold op i Rungsted, så vi kan få nogle point på kontoen og sætte os ind som et rigtig godt hold i Danmark.